Er det bedre sådan der? Yes. Jeg tager den her på, så. Så starter vi. Jeg prøver at lave lige en lille introduktionsvideo for dem, der har ikke set før, eller hørt før, hvad jeg går og laver. Jeg vil gerne lige introducere. Yes. Og jeg elsker naturen. Fulde overraskelser. Jeg vil gerne fortælle og introducere, hvad Artemis Sensorterapi står for, og hvad er min baggrund. Jeg hedder Artemis Soluna. I hvert fald det er det navn, jeg valgte at gå med de sidste par måneder nu. Og tidligere havde jeg et andet, så må jeg gerne slå op i Google, og så skal I nok finde. Det står nok over alle de forskellige steder, hvad jeg havde før. Og jeg er uddannet pædagog, og har været i pædagogbranchen, siden jeg var 15 år gammel. Har taget kandidat gymnasial uddannelse inden for pædagogik. Jeg har taget bacheloruddannelse inden for pædagogik, skole- og fritidspædagogik. Og så har jeg taget kandidatuddannelse i generalpædagogik. Udover det har jeg taget en erhvervsakademisk overbygningskursus med henblik på at starte noget projekt. Og den førte mig til et sted, hvor jeg havde lyst til at starte min egen konsulentvirksomhed med forskellige retninger med sproget mest. Men den har jeg lavet lidt, eller ændret lidt om efter coronatiden. Og på den måde, jeg har en baggrund, som er pædagogisk, og er virkelig interesseret i at tage menneskeheden til at stille spørgsmålet, aktiveres gennem pædagogikkens synspunkter og perspektiver. Det er netop fordi, jeg har været inden for pædagogik, siden jeg var 15 år gammel, og nu er jeg 40 år gammel. Og derudover, at jeg har selv haft interesser med, hvad mennesker tænker, hvad mennesker gør, det de gør, og hvorfor vælger de at gøre den måde, de gør. Det har været min drivkraft, og det har været også min interesse inden for det pædagogikkens verden, analysere, observere og at være altid undrende og nysgerrig omkring de forskellige ting, vi mennesker elsker at holde os beskæftiget med. Hvad er Artemis Sensor? Artemis Sensor står for tre forskellige punkter i mit liv som et menneske, som en energi og så som en fysisk væsen, der er i jordkloden. Artemis-navnet har jeg fået i en åbenbaring under en rige session, som jeg har haft. Og i den session har jeg fået navnet indgravet nærmest i Mælkevejen. Noget, som jeg har ikke hørt før. Det var ikke noget, som jeg havde læst før. Muligvis måske jeg har læst, who knows, måske jeg har ikke opdagede det førhen, men da jeg har læst omkring, hvem Artemis er i mytologien, i græske mytologi, så tænkte jeg, at det må være en grund til, at jeg har fået sådan en åbenbaring under min rige healing. Og så begyndte jeg bare at undersøge mere og mere, hvordan og hvorledes jeg kan faktisk bruge navnet, eller hvad er det, det betyder for mig, eller hvad kommer det til at betyde for mig. Så jeg har gået med navnet næsten et år i mit hoved, og efterfølgende har jeg faktisk opdaget, at jeg kan ikke bruge det til noget endnu, men da jeg begyndte at lave TikTok, så valgte jeg at bruge navnet Universe of Artemis. Så derfor i alle sociale medier, jeg står med navnet Universe of Artemis. Og Zen Sha har jeg tilføjet dette år i 2024, lige efter et år er gået med navnet Universe Artemis, som jeg har startet virksomheden.
og zen og shamanistisk følelse eller forståelse eller perspektiver, det er sammensætningen af de to filosofiske forståelser, der indebærer faktisk zensha. Men zensha er faktisk også på japansk, betyder kontrol. Og derfor jeg vægter navnet at sige og bruge det ved Artemis. Netop fordi Artemis i det historiske beskrivelser fortælles til at være den jomfrue og hjælperen til alle de dyr og så naturens kvinde. Og hvis vi kigger bare den måde, som jeg har lavet mit liv, så vil jeg nok beskrive mig selv. Jeg har været rigtig meget tæt på Artemis personligheden. Og så samtidig har jeg været meget inspireret af de shamanistiske begivenheder, der skete i både i familiemæssige ting, og så sammen de forskellige ting, som jeg har selv haft interesse igennem min opvækst. Så derfor Artemis Zensha er en blanding af forskellige filosofiske begreber, kommer fra forskellige steder gennem jorden og også kulturerne. Det er også ikke mindst også min egen rødder er meget blandet. Jeg har både en tyrkiske baggrund, jeg har også asiatiske baggrund, altså Central Asien, og jeg har også afrikanske baggrund. Ja, forbinder sig til forskellige steder i jordkloden, som jeg synes, at det giver meget mening med den navn, jeg har valgt. Netop for de shamanistiske aktiviteter, der foregik i alle forskellige steder i de forskellige kulturer. Og så zen er jo ligesom japanske mindfulness forståelse, hvis vi skal sige det på den måde. Og derfor det er ikke noget nyt for nogen som helst, men den måde jeg står for og sammensætter de her pædagogiske forståelser og zen-shamanistiske forståelser er alle sammen ud fra en agnostisk perspektiv, netop fordi jeg stiller ikke spørgsmål til om hvordan overledes religiøst vi skal gennemføre de forskellige shamanistiske eller mindfulness-øvelser, men jeg går fra ud fra en pædagogisk-filosofisk tilstand og pædagogisk-sociologisk perspektiv eller pædagogisk-psykologisk perspektiv. Især i den sidste, der lander jeg mest omkring paranormal eller parapsykologi. Hvordan jeg har forbundet med kvantefeltforståelsen. Jeg snakker rigtig meget omkring kvantefeltforståelse og energiforståelse i mine livestreams på TikTok eller Instagram eller på YouTube, hvis du har fundet mig der. Det er fra en Niels Bohr, Einstein eller Krishnamurti perspektiv, hvordan vi ser samfundet og hvordan vi ser energien, hvordan vi ser menneskeheden, hvordan vi ser og kombinerer de her energetiske begivenheder, der giver os en sammentræf, og hvordan manifestationen, affirmationen og i de forskellige steder, hvor vi bare føler os mediterende tilstand, netop for at sige, at vi vil gerne være i nuet, vi vil gerne hvile i os selv, vi vil gerne skabe og bygge noget kendskab til det, er rigtig tryg ved. Det er ikke fordi jeg leder efter meningen i livet, det er heller ikke noget ønske eller lyst til. Og derfor en filosofisk forståelse i kvantefeltet, sammensættet med, hvordan og hvorledes vi manifesterer, hvordan vi hvorledes vi tiltrækker energierne, og hvordan og hvorledes vi samarbejder med de energier, som vi forstår selve energiens måde at håndtere tingene. Jeg ser universet ud fra energetisk tilstand, energetisk sammentræf, energetisk forståelse. Derfor kvanteforståelsen er forbundet med pædagogikken, og derfor jeg kalder det, at jeg er en kvantepædagogisk energiterapeut. Hvad for en slags massage giver du? Det er det spørgsmål, jeg tit hører. Massageteknikker, hvor var det mere relationen og berøring, så er det meget vigtigt. Når jeg tilbyder massage og fortæller energimassage og cuppingmassage, så tager jeg en energiforståelse først og fremmest. Det vil sige, at jeg læser dit energifelt, jeg læser din aura, jeg bruger krystaller
forskellige krystaller, som jeg ved godt, at de har magnetisk energi, som de kan gennemføres, transformeres, eller oplades, eller aflades fra din krop eller ind til din krop. Og når jeg bruger disse sten og krystaller og urter, olier, det er en forbindelse til, kroppen bliver bare helt afslappet. Og den afslappning giver også trygheden til, det er nu, der er nogen, der skal røre min krop, og jeg vil gerne få en behandling, som giver mig en følelse, at jeg bliver ligesom helt lettet. Jeg har ikke kun en massageteknik, og så skal du komme ud af døren med introduktion til, hvordan energien kommer ind til din krop gennem mig, gennem stenene, gennem rummet, det atmosfære, vi skaber sammen. Vi er i kontakt med hinanden gennem aura, energier, hinanden gennem fysisk berøring. Vi har en balance og tryghed og tillid til at forstå hinanden